Jeg håber, at projektet her i Strandby Have kan føre det med sig, at endnu flere borgere kommer ud i naturen. Og så håber jeg også, at vi kan se, at dyrelivet det kommer til at trives langt bedre, end det gør i forvejen. Og at det grønne kommer til at vokse op om ørerne på os, sådan så at vi også er med til at styrke den grønne dagsorden. Vi er enormt begejstret for, at det er lykkedes at lave det her samarbejde med Klar Forsyning og Greve Kommune. Og det, der er helt unikt ved det her projekt hernede, det er jo dels samarbejdet, men også hvad der er kommet ud af det her. Og hvis vi kigger sådan ud over her, så vil vi kunne se her, at der er fyldt med blishøns, der er kyllinger. Vi har gråænder, der ligger op på bredden og soler sig. Og vi har også en måge, der flyver rundt herover os. Og endelig så kan vi sige, at vi har fået rigtig, rigtig mange borgere, der har taget det til sig og er hernede om aftenen. Og allerede nu kan man så se her, at der er ved at blive bygget. Så det her område her, det kommer til at skabe rigtig, rigtig stor rekreativ værdi for alle de borgere, der nu besøger det, og dem, der bor. Og det var også det, vi ønskede fra politisk side. Da vi startede med projektet her, så var det egentlig en byggemodning. Det vil sige, at der er nogle grunde, der skal sælges, der skal bygges nogle huse, og vi skal sikre, at vi kan afvande, vi kan aflede spildevand, vi kan aflede regnvand. Og normalt laver vi rør ned til nogle bassiner, underjordiske bassiner. Her har vi haft muligheden for at lave en sø i stedet for, der så er blevet til en biodiversitetspark. Projektet her i Strandby Have, der er vi mere end sikre på, at insektlivet det vil blive styrket. Og det er vi, fordi vi renser på en ny måde og på en anderledes måde. Selve rensningsanlægget står fysisk her på grunden, og det er jeg sikker på, at rigtig mange andre kommuner kunne lade sig inspirere af til, hvordan man sikrer, at insektlivet sådan set får en ny måde at blive styrket på et sted i byen mellem husene. Det vi tester her, det er blandt andet, hvor godt vi kan rense for fosfor, nitrat, tungmetaller. Samtidig med det prøver vi at rense søen op for slam, så den ikke skal vedligeholde så tit. Systemet virker på den måde, at vi suger vandet op fra den store sø, op igennem rensesystemet, som fjerner alle de uønskede stoffer. Vandet ledes over tilbage i en lille sø heroppe, hvor der er en niveauforskel på en halv meter. Vi renser kontinuerligt for hele tiden at få en bedre vandkvalitet, end det der normalt vil være. Vi ved, at den her rensemetode, som kører kontinuerligt, det vil sige, den kører i tørvejr, den kører, når det regner. Når den kører, så renser den for slam, og det gør, at vi kan spare kroner og øre på driftsbudgettet. Vi kan spare kroner og øre på driften, fordi vi hele tiden fjerner slam fra bassinet. Et af de nye elementer, der er kommet med her i Strandby Have, det er det, man kalder Tiny Forest. Og det er ikke noget, vi har andre steder i Greve Kommune. Og det handler om Tiny Forest, det er, at man sætter træerne og buskene meget, meget tæt, 4 per kvadratmeter. Og så er det meningen, at man faktisk det skal drifte sig selv. Vi skal ikke gøre noget, helst ikke i hvert fald, for det er meningen, at det skal vokse op og skygge hinanden væk, så de stærke træer og buske er det, der er blivende. Så det sådan på den måde passer sig selv, men selvfølgelig jo også vil fremstå meget vildt i forhold til, hvad man måske har været vant til tidligere. Det her projekt det kommer til at få en kæmpe værdi for dem, der bor omkring. For tanken om, at man kan søge ned til et grønt åndehul og gå en tur, få lidt fred, nyde naturen, komme væk fra stress og jag, det gør noget godt for den mentale sundhed. Og derfor synes jeg, projektet her har noget helt særligt at byde på.